Den næste pianist, vi skal høre, er Emily Jean-Gi Su Pestersen. Er det rigtigt? Det er næsten. Hun er fra Høvd, og jeg siger lige lidt mere, så skal jeg nok sige noget om. Og på til klaver, hun siger lige mødvendigt på Esbjerg Kulturskole. Emily skal spille et af stykkerne fra russiske Sofia Gubajdulinas samling af stykker for børn, musical toys, musikalsk legetøj. Det er et stykke, der hedder Song of the Fisherman. Fiskermanden sang og portrætterer en mand, der er alene på havet, og alting emmer af ro og ensomhed og en smuk, blank havoverflade. Og herefter skal Emily spille en sats af Beethoven. Det er faktisk første og eneste gang i dag, at vi skal høre Beethoven. Tænk en gang. Beethoven har skrevet 32 berømte og hundesvære klaversonater. Men to af de 32 sonater, de har faktisk betegnelsen sonatiner. De er lidt mindre og lidt mere overskuelige at få til, når man bare er 11 år. Og vi skal høre en